pointen i din roman? Er den ikke, at man først er rigtig forelsket, når man er ulykkelig forelsket? Fik du den? Ja, det tror jeg nok. Så sørg for guds skyld for, at livet mens I er unge, det kan tilslagt du alvor. Tror du, vi gjorde det fejl med noget? Nej. Jeg har en kammerat, der har. Det tager kun et minut. Det tror jeg simpelthen ikke på. Du er ikke klar længe. Unge mand, jeg har ikke noget imod, at knipper min datter, men jeg befaler mig ikke have, at du tør den af i kubolængerne bagefter. Er det noget, jeg siger til dig her nu? Eller er det en replik fra en moderne oversættelse af ham? Du havde hittet at læse Nietzsche. Han havde bare misforstået ham. Nej, han havde overhovedet ikke læst Nietzsche. Der er i hvert fald mere Nietzsche, end du har. Vi blev da enige om, at vi skulle holde en pause, ikke? Og så synes jeg måske bare, at vi skulle fortsætte. Og du er ikke engang sikker? Jo. Jo, jeg er sikker. Du skal ikke venstre. Hvornår fanden lærer I, at alting har en konsekvens? Ja, I er fuldstændig ansvarsløse. Jeg kan lide jer begge to, men det er på hver sin måde. Men hvis du presser mig, så er jeg nødt til at vælge Toke.